Her viser vi dig, hvordan du bruger vores designer-modul. Vælg først det produkt, som du ønsker at designe på. Når du har fundet dit produkt, bruger du Design-knappen for at gå til designer-modulet. I sidepanelet kan du vælge din foretrukne farve, størrelsen og antal. Hvis du vil tilføje et billede, vælger du Billeder-knappen og trykker herefter på det stiplede område med teksten Klik eller slip dit billede her for at uploade billedet. For at tilføje tekst vælger du Tekst-knappen og så den tekst, som du vil bruge. Placer teksten inden for det stiplede areal, hvor der kan trykkes. Ønsker du en anden skrifttype, kan du vælge den i listen med skrifttyperne. Vil du redigere din tekst, kan du trykke på Rediger tekst-knappen. Indtast en ny tekst og tryk så på knappen Update tekst. Tilpas eventuelt dit design i størrelsen, så at det befinder sig inden for det areal, hvor der kan trykkes. Du kan trykke på knappen Teksteffekter for at give din tekst en anden visuel effekt. Brug knappen Tekstjustering for at venstre, højrestille og centrere teksten. De øvrige knapper ændrer teksten til stor og små skrift, gør den fed eller skråstiller teksten. Knappen Understreget sætter en streg under hele teksten. Under knappen Fyld valgmuligheder kan du vælge den farve, som du ønsker at give dit tekstelement. Hvis du bruger flere designelementer ovenpå hinanden, kan du flytte dem frem og tilbage på knappen Arranger lag. Du kan bruge knappen Position for at centrere elementet vand, eller lodret ligesom ændre placeringen til nogle specifikke lokationer på det areal, som der trykkes på. Knappen Transformationer kan bruges til at rotere elementet 360 grader. Du kan også vride dit element på X- og Y-akserne ligesom at vende det spejlvendt, hvilket ligeledes gøres på X- og Y-akserne. Tryk på pil ned under produktets lille forhåndsvisning i siden for at designe på produktbagsiden. Du kan vælge knappen Former for at bruge clipart i stedet for tekst i designet. Tilpas dit design igen i størrelse og udseende, som det passer dig bedst. Brug den runde cirkel på værktøjslinjen for at ændre farven på et clipart-element og vælg så farven. Husk, at du altid skal markere og aktivere et hvert element, før du kan foretage ændringer. Du kan tilføje lige så mange billeder, tekst eller clipart-elementer til en af siderne, som du ønsker. Det koster dig ikke ekstra for eksempel at have 1 eller 5 design-elementer på den samme side. Når du bruger mange design-elementer i dit design, kan det indimellem være svært at vælge det element, som du gerne vil have fat i. Du kan så markere og aktivere det element, som ligger øverst og vælge knappen Lag i panelet, hvorefter du kan flytte det valgte lag i oversigten ned eller opad. Derefter kan du markere og flytte det ønskede element. Du kan også bruge knapperne i hjørnerne af et valgt element for at rotere det, ændre størrelsen af elementet, kopiere det eller slette elementet på den røde knap. Når du er tilfreds med dit design, vælger du knappen Tilføj til indkøbskurv på værktøjslinjen for at uploade dit design. Dette kan tage lidt tid, og du fortsætter herefter med bestillingsprocessen. Tjek din bestilling, så du er sikker på, at alt er i orden, og gå så videre til kassen og betalingsprocessen.